Mod nord i Thy på Villerslev-gård, herfra går Anders' verden. I det gamle stuehus fra 1870 er han født og vokset op, og det er også her i de små stuer, han har levet i mange år med sin kone og 3 børn. Og så har jeg jo synes, det har været et utroligt privilegie at bo her. Og jeg er glad for, at jeg har kunne få lov til at overtage gården. Avlsbygningerne er udvidet flere gange, og den slags beslutninger er det gået rimeligt tjep med. Til gengæld var det rigtig svært at bestemme, at familien skulle have et nyt stuehus. Det var lidt vemodigt for mig at skulle tænke på, at vi skulle bygge et nyt hus, for jeg synes, der var så meget sjæl i det gamle. Men jeg synes også, at vi har truffet det rigtige valg nu. Det ligger her i al sin pragt, og lige pludselig så stod det der, synes vi. Men vi har selvfølgelig gjort os nogle tanker, inden vi byggede huset. Og nu har vi en fjordlinje her ude i horisonten, og den har vi valgt at lade huset følge, så vi får maksimal udsigt for alle rum. Jamen, vi ligger jo et fantastisk sted, men højden betyder meget, fandt vi ud af, og derfor har vi valgt netop at bygge med høj trimpel, som det hedder. Var det let at bestemme, hvordan huset ellers sådan skulle se ud, altså med de gule mursten og det sorte tag? Og... Nej, men vi har da gjort mange overvejelser. Stenen skal min kone have æren for, at vi fik valgt. Det var jeg utrolig glad for, at det blev den i stedet for en almindelig sten. Og selve opbygningen af huset har vi egentlig fået inspiration, hvor jeg fandt en på en hjemmeside inde på Landbrug Rådgivningscenter i Skejby. De havde sådan et hus. Huset ligger nede ved Silkeborg, eller på afkørslen ved motorvejen Silkeborg. Og der fik vi ideen til, hvordan vi godt kunne tænke os, det skulle se ud. Det ligner slet ikke det, men det var grundtankerne i det. Ja. Og så selve indretningen har Jorden og mig selv lavet med de tanker, vi har haft omkring det. Når vi står her, så kan vi se, at vi har trukket vores multirum ud fra kanten af grundfladen. Og det gør, at vi har et fantastisk lys ind i rummene. Med de store vinduesfacader, vi har her, lader der altid lys ind, og vi har også vinduer fra den anden side af. Ja. Men det gør, at vi har lys ind fra siderne af og ind fra fronten af. Johan, der er noget højere til loftet herovre i det nye hus. Ja, altså sådan bogstaveligt talt, så er der jo. Vi har jo nærmest en hall herovre, og det er rigtig dejligt. Der er de sorte hænder, og som jeg sagde til ungerne, dengang vi flyttede herind, at det er så de eneste sorte hænder, vi har på væggen. Det er dem, mor hun hænger op. Det holder nu ikke helt stik. Maleriet på endevæggen er en meget personlig fødselsdagsgave til Anders. Som vi kalder op ad bakke og ned ad bakke. Sådan er det jo i livet. Det går nogle gange lidt opad, og nogle gange går det lidt nedad. Og alle 3 børn har været med i processen? Alle 3 har været med i processen. Altså, Emma-Katrine synes, det var vigtigt, at vi skulle have noget mad med på den der tur. Og vores søn Lars Emil, han har malet hønen, som han kalder den. Og Martha Louise har gjort rigtig meget ud af dekorationen og mønstrene. Hun er lidt ældre, så kan hun jo lidt noget andet, ikke også? Men farvevalget og så videre, det er jo sådan set det, der... Altså, det er afstemt. Det har vi sådan selv også... Eller det har de selv været med til at have indflydelse på. Det her, det er jo så vores hjerterum. Det er vores køkkenalrum. Det er lyst, og det er lækkert, fordi det er sådan nogle lige flader. Det kan jeg godt lide, at det er sådan meget enkelt. Og alligevel så er det, synes jeg, hyggeligt. Vi har... børnene, de fylder jo meget i vores hjem, og det, altså, nu er det sådan meget med bogstaver, vi er i gang med at lære at læse sådan for alvor, og det plaster vi så lidt op. Det er jo en stor kontrast til det gamle stuehus, som I kommer fra. Det er en meget stor kontrast. Det var også sådan lidt, altså, for mig der var det sådan vigtigt det der med, at for derovre, hvor det er sådan et lille køkken, og det er sådan, man skulle flytte meget rundt på tingene for at få lavet noget, så her der er det sådan meget funktionelt. Så samtidig med, at jeg synes, det er flot, det er æstetisk flot, så er det også meget funktionelt. Men også brugbart. Altså, vi bor her også. Og det er klart, at efter man har boet her nu i godt 2 år, så begynder vi også at kan se mærkerne i gulvet og sådan nogle ting. Men det er funktionelt, og det er nemt at gøre rent, og det er nogle lige flader, og det er en anden oplevelse at træde ind ad døren herude. Derovre ved vasken, der har I valgt et stålbord. Hvorfor egentlig det? Jamen, altså jeg havde sådan en idé om, for jeg har arbejdet i køkken tidligere i mit liv, og der var det sådan den der oplevelse af, at det kunne man i hvert fald gøre rent, ordentligt rent. Og så var vi på besøg hos nogle venner, som også havde det, og så var jeg faktisk overbevist. Fordi der er jo sådan mere mærker i træ, og det bliver lidt grimmere med tiden. Så det her, det får sådan sit eget patina, men man er jo godt, altså selvfølgelig bliver der fedtet fingre på, og så videre på de der ting, man har i stål, men det kan du jo så tørre over, det er jo ikke. Hvad er det jo ikke?
Brændeovnen er placeret i stuen i den fjerneste ende af huset, men det er skam helt gennemtænkt. Den er blevet placeret her i huset, fordi så har den sådan en central placering i forhold til, at vi har jo sådan en motorvej faktisk her. Når man sidder ude og arbejder derude, så kan man stadigvæk føle, at man er en del af selskabet her i huset. Ikke? Og så kan man se ilden buller herinde. Man ser ilden buller, når man sidder derude og laver sit kontorarbejde, og det er lidt hyggeligt. Jon, hvad har egentlig været det bedste ved at komme over i et helt nyt hus fra sådan et gammelt hus? Det har helt klart været rengøring. Det er meget nemmere at gøre rent. De her lige ens flader, ikke også? Meget, meget nemmere. Og så er det, der hedder elinstallationer. I sådan et gammelt hus, der er der jo rigtig, rigtig få elstik. Så der skal trækkes mange ledninger til mange små lamper, og det synes jeg, det har været sådan irritationsmomentet derovre. Føler du lige så godt tilpas her, som over i det gamle? Ja, det begynder. Det er svært, fordi at, som min ældste datter siger, eller vores ældste datter siger, det er som om, at vi lever, eller vi bor her, mor, men vi lever derovre. Og det gør vi jo mange timer. Vi lever mange timer derovre, men jeg synes, det er sådan, det begynder at hjælpe. Det begynder at blive sådan, at man kan mærke sig til rette herovre. Ovenpå er der børneværelser og et super dejligt multirum. Danmarkskortet på væggen tager os med på en rejse i familiens liv. Hjertet, det er jo home sweet home. Det er jo vores hjem. Det er der, hvor vores hjerte er placeret. First kiss, det var, da vi var begge to bosiddende ude i Turklim. Og så har vi jo nogle favoritsteder her i Danmark, Skagen, og så også nordlige del af Djursland. Der kan vi også rigtig godt lide at være. Og så har vi været nogle gange et sted sammen på festival nede i Skanderborg. Så det kan man sige, det fortæller kortet jo også, hvis man spørger ind til det. For så er det måske bare, hvorfor er der noget her? Ja, så kan vi godt lide at komme på Bornholm og til København. Så der vil vi gerne afsted igen snart. Rummet her er der, hvor vi har kernen omkring det, hvor børnene er fordelt ud med værelserne, og så har vi et fælles opholdsrum her, vores multirum, som vi kalder det, hvor der er plads til at spille og lege, og så har vi også vores fjernsynsstue heroppe, og så har vi den dejlige udsigt herfra. Ja, og der kommer masser af lys ind fra begge sider her. Masser af lys, og vi har sydøst på, hvor solen skinner om vinterperioden, og når det er sommer ud fra den nordvestlige del, så er aftensolen ind. Og der giver et fantastisk lys, når solen går ned i vest, og ind over vores træbjælke her i rummet. Det giver et helt utroligt lys. Hvad er historien bag, at det blev sådan nogle solide, robuste bjælker her? Jamen, der må vi sige, at der var vi ikke dygtige nok til at se tegningerne, hvad de indebar, da vi fik det fremlagt fra tømmeren af. Og der var vi utrolig heldige, at tømmeren de var parat til at tage den udfordring. For bjælken de har været meget mere tynde og højere, så når de kommer med de spær, som der blev leveret. Men vi var enige om, at det ville vi være lidt ærgerlige over at skulle se på, mens vi boede her. Så vi fik tømmeren til at udskifte dem, og vi fik godkendelse af spærrefirmaet, at det var i orden. Så vi reddede det lige på målstregen, så det var vi glade for, at alle var hurtige der. Så det vil sige, at hele rækken blev skiftet ud til de her robuste? Hele rækken blev skiftet ud, og så vi får den her rustikke look, som giver rummet en utrolig dejlig atmosfære. Når vi nu fik det nye stuehus, så var der pludselig muligheder for mig med at lave en drøm, eller realisere en drøm, jeg har haft i mange år. Så jeg vil byde dig velkommen i det gamle stuehus. Tak. Kom ind. Så kommer vi ind i det, der var vores gamle dagligstue, hvor vi så nu har nu er det jo så værksted, og det er butik, og det er jo det, der er så dejligt, at ulden, som jeg bruger meget, når jeg filter, den er der jo, og det er lige ned fra hylden, og så bare i gang. Det gamle stuehus har nu fået sit helt eget liv med kurser, kunst og kreative lykkestunder. Det bliver alt sammen passet ved siden af et lærerjob. Altså, det behøver ikke være kedeligt på landet. Og det behøver ikke at være en etikette, der er kedelig, bare fordi det er bondekone. Ikke også? Jeg er faktisk lidt stolt af, at jeg er bondekone. Og Anders er en glad bondemand, for der er stadig masser af liv i det gamle stuehus. Det er fantastisk, og vi får tid til at flytte sjælen med over.